Hver søndag formiddag i sæsonen er der loppemarked i Sønderho. Det foregår på parkeringspladsen over for kirken. Kirken ses i baggrunden her. Og der taler om et loppemarked. Så mens der altså er loppemarked i Nordby lørdag formiddag, så er det altså dagen efter i Sønderho. Og der er naturligvis mange genganger blandt standene, men der er nu alligevel en tydelig forskel på de to markeder. Du finder nogle døde katte. Optagelserne her er fra den dag, hvor markedet sammenfaldt med Sønderhodagen, og derfor gæstes markedet også af nogen i Fanø-dragt, og det får vi også et lille glimt af. Hvad er så det for en dragt, du har fået på det fest? En kirkedragt. Yes. Der er så få, der har de her bukser, de her dragter. Ja, er der ikke meget. Nej, er det ikke.